Nytårsaften. Fra havesalen på Fredensborg Slot transmitterer vi nu Hendes Majestæt Dronningens nytårstale. Et år er ved at rinde ud. I morgen står et nyt for døren. Vi kan ikke forlade 2015 uden at tænke over, hvad året har bragt. I januar så vi først det chokerende attentat mod det franske satireblad i Paris. Og godt en måned senere oplevede vi så det dobbelte attentat i Krudttønden og ved synagogen i Krystalgade i København. 2 danskere mistede livet, og vi sad alle tilbage med chokket og forfærdelsen. Terroren var nået til os. Mine tanker går til de pårørende til begge ofre. Alle følte vi os ramt, sådan som den store opslutning viste det i dagene og ugerne efter de tragiske begivenheder. Men det skulle ikke blive herved. For ikke mange uger siden ramte terroren igen i Paris med mange døde og sårede til følge. Ikke alene Europa, men hele verden har vist sin solidaritet med Frankrig. Terroren er ikke et europæisk fænomen. Den rammer uskyldige mennesker overalt. Mennesker, der blot er i gang med dagligdagens almindelige gøremål. Også vi føler os ramt, og vi må forstå og besinde os på, at ingen er en ø. Vi er alle en del af et hele. Vores reaktion må ikke blive til en lammende frygt. Vi skal indstille os på vores vilkår, som de er. Vi må vise agtpågivenhed. Men vi skal leve vores hverdag med fortrøstning og med godt mod, ja, med godt humør, for angst gør os svage. At der er krig og nød og terror i verden er ikke noget nyt. Det har vi kunnet følge hver dag i aviser og i fjernsynet. Rystende billeder af andre menneskers ulykke. Alligevel har det hidtil kun berørt os på en sært uforpligtende måde, indtil vi i år har set nødstedte mennesker og hele familier desperat søge til Europa og komme også her til vores land i større skare end i mands minde. Andres nød kaster nyt lys over det liv, vi lever her i Danmark. Det er et trygt liv. Der er sammenhæng mellem vores forhåbninger og de muligheder, vi har. Heldigvis er vores tid blevet for meget hektisk er vores tid blevet for mange af os, og det kan få gamle dage til at tage sig romantiske og ubekymrede ud. Men sådan var det ikke. De fleste mennesker havde en mere barsk hverdag for 2-3 generationer siden. Dengang kunne der nok være grund til bekymring. Vel forstår vi, at vi ikke kan have en ubekymret tro på fremtiden, men vi skal ikke male alting sort i sort. Vi er sundere og raskere end tidligere generationer. Vi lever længere. Vi har mere fritid og flere muligheder for at udnytte den. Vi er kort sagt meget privilegerede i forhold til verden i øvrigt. Alligevel kan det se ud, som om flere bekymrer sig mere og mindre. Spiser vi for meget? Spiser vi sundt nok? Er brugsvejledningen til at forstå? Kan vi nå at markere os, så at alle kan følge med i, hvor betydningsfulde vi er hver især? Hvordan skal det gå os, når vi bliver gamle og leve længe? Det vil vi gerne. Vi skal lægge mærke til, at de fleste af os er raskere og mere rørige, end vores forældre eller bedsteforældre var det. Børnene skal man nok heller ikke være så bekymret for. Vi kan ikke holde dem i hånden hele tiden. Vi må give dem plads og ikke beskytte dem så nidkært, at de aldrig får gjort sig nogle erfaringer. En gang fik de lov til at lege i fred og ro, fri for de voksnes indblanding og med frit spillerum for fantasien. Sommetider faldt de ned og slog sig, og sommetider kunne det knibe med at forklare, hvordan bukserne havde fået en flænge, eller hvor hårsløjfen var blevet af. Op og stå, sagde man, og de klarede den. Det gav erfaringer, som man måske helst havde været foruden, men det er en del af livet selv.
Ingen glider ubesværet gennem det hele. Med tiden melder udfordringerne sig i skolen, under efteruddannelsen, på den arbejdsplads, hvor man befinder sig. Det er vigtigt, at man som ung får udfordringer. Nogle står man igennem, og for andre må man give køb. Men det skal ikke føre til, at man giver op. Så gælder det om at finde ud af, hvad man kan. Vi kan ikke alle det samme. Vi behøver ikke for enhver pris gøre som alle de andre. Men vi skal heller ikke have så travlt med at være enestående, at det går ud over vores samvær og samfølelsen med de andre. Mange flygtninge har søgt beskyttelse i Danmark, og det er vores ansvar at hjælpe. Det er en stor opgave, men også et vanskeligt dilemma, for hvor mange kan vi hjælpe, og hvordan hjælper vi bedst? Jeg vil ønske, at det nye år må blive et godt år for alle, der nu skal finde sig til rette i Danmark. Jeg vil også benytte denne aften til at sende min hilsen til de mange både myndigheder, organisationer og privatpersoner, der yder en stor og væsentlig indsats for at tage sig af de mennesker, der kommer hertil, og som løfter de opgaver, som det medfører. I år har prinsgemalen og jeg igen besøgt Grønland. En 14-dages rejse, som det smukke sommervejr var med til at gøre til endnu et uforglemmeligt møde med menneskenes land. Vi genså mange steder, men oplevede også bygder, som vi ikke tidligere har besøgt. Overalt blev vi mødt med en sådan varme, at solen syntes at stråle selv der, hvor himlen var overskyet. Vi siger begge tak for i sommer og ønsker hele det grønlandske samfund et godt nytår. For Færøerne har det været et godt år. Naturen har været i sit gavmilde hjørne, og virkelysten og foretagsomheden blandt færingerne er stor. Prinsgemalen og jeg havde glædet os til vores besøg, men desværre måtte opgives. Men vi sender vores varmeste hilsner og bedste nytårsønsker til alle på Færøerne, og jeg kan tilføje på gensyn til sommer. Det år, der er gået, har budt på store udfordringer, ikke mindst for politiet. Jeg vil gerne takke for indsatsen. Den har ikke været uden omkostninger, for såvel den enkelte som for hele styrken. Et godt nytår ønsker jeg med en varm tak for, hvad enhver har ydet. Jeg sender også min nytårshilsen til alle de danske udsendte, der gennem året har løst farefulde opgaver rundt om i verden. De har alle gjort en ærefuld indsats på Danmarks vegne, og jeg vil sende dem en særlig tak. Specialister fra beredskabet har assisteret i Nepal efter de ødelæggende jordskælv. I Vestafrika, hvor Ebola-epidemien har krævet så mange ofre, har danske læger og sygeplejersker ydet en uforfærdet indsats, så at de berørte lande nu kan håndtere den frygtelige sygdom. Danmark er sig sit internationale ansvar bevidst, og derfor har forsvaret også i år været aktivt flere steder i landet, hvor det brænder på, i verden, hvor det brænder på. Alle vegne fra hører vi rosende ord om de danske styrkers indsats. Det gælder såvel hæren som søværnet og flyvevåbnet. Det kan vi godt være stolte af. Jeg vil gerne takke alle, der har været udsendt. For alle, både de, der er hjemme, og de, der netop nu er ude, ønsker jeg et godt nytår. I aften sender jeg mine hilsner og tanker til alle danske, hvor i verden de end befinder sig. En tak for deres indsats, og et ønske om et godt nytår for dem selv og deres virke. Jeg sender også mine hilsner til danske sydslesvigere. Ligesom det tyske mindretal nord for grænsen, er de med til at gøre vort grænseland til et forbillede for andre grænselande. Jeg ønsker dem alle et godt nytår.
Jeg kan ikke slutte uden at sige tak. En tak for alt, hvad prinsgemalen og jeg og hele vores familie har modtaget af varme og venlighed, også i dette år. Men jeg vil i aften rette en særlig tak til prinsgemalen. Min mand har besluttet, at tiden er inde for ham til at drosle ned, til, hvis jeg må sige det på almindeligt dansk, at gå på pension. Fremover vil prinsgemalen derfor kun i meget begrænset omfang tage del i de officielle arrangementer, som igennem så mange år har været en naturlig del af hans liv. Det er hans beslutning. Jeg forstår den, og jeg respekterer den. Jeg er min mand dybt taknemmelig for al den støtte, hjælp og inspiration, han har givet mig gennem alle årene. Jeg ser frem til, at jeg fortsat kan varetage mine opgaver, og at jeg stadig har min mand at støtte mig til, selvom det bliver mindre synligt. Foran os ligger et nyt år. I nat vender vi endnu et blad. Hvad venter der os? Vi må se på fremtiden med håb, velvidende, at det nye år kan bringe os glæder såvel som sorger, udfordringer såvel som lykkelige stunder. Jeg ønsker for alle og for vort land, at de lykkelige stunder må blive de fleste, og at vi kan møde udfordringerne med fortrøstning. Af hjertet godt nytår 2016. Gud bevare Danmark.